Hej, I er lige nu kommet ind på min hjemmeside. Jeg hedder Tina, og jeg er ansøger til jobbet som designassistent ved Margit Brandt. Jeg har valgt at lægge nogle forskellige projekter op her på siden, så I kan få en bedre fornemmelse af, hvem jeg er og hvad jeg står for, og hvad det er for noget, at jeg har lavet. Det øverste punkt på listen, som hedder Dalian Cup, er en konkurrence, som jeg for nylig har deltaget i Kina, hvor jeg skulle præsentere 6 forskellige outfits til en modefestival der. Derudover har jeg valgt at lægge nogle andre projekter, som jeg synes er karakteristiske for mit arbejde og hvad jeg laver og hvad jeg står til. Min uddannelse består i høj grad af at fortolke og designe for andre brands frem for ud fra min egen personlige smag og stil. Så derfor så ser jeg mig selv som faktisk en rigtig god og en bredtfavnende designer, i og med at jeg er vant til, og at jeg sådan er specialiseret i at analysere forskellige brands og fortolke og designe ud fra en dybdegående analyse. Jeg håber, I vil tage et godt kig på min hjemmeside, og at I vil tage mig til en samtale, fordi jeg rigtig gerne vil uddybe meget af det, som jeg har vist, og som jeg har skrevet i en skriftlig ansøgning hos jer. Og jeg glæder mig rigtig meget til at se jer og til at opleve, hvordan virksomheden er, fordi jeg har et fantastisk godt indtryk af det. Jeg tror selv, at det, eller jeg ved, eller jeg er helt overbevist om, at det vil være et sted, at jeg vil passe rigtig godt ind, og at jeg er sikker på, at det vil være et rigtig positivt samarbejde. Hej hej.